Hej alle sammen og velkommen til. Vi er live. Konceptet bag om rekruttering, som vores webinarrække her hedder, jamen det er egentlig meget simpelt. Det er, at vi har gjort det igennem mange år, nemlig at vi ønsker at give mere ud til vores netværk og dele nogle elementer fra den metode, som vi har forfinet igennem de sidste 13 år og hos mere end 1000 forskellige organisationer. Og det vi ligesom forsøger, når vi er live, kan man sige, det er at være så nærværende som muligt. Det er ikke noget, vi har optaget på forhånd, så der vil også være nogle fejl undervejs, og det vil vi jo selvfølgelig forsøge at undgå. Men jeg håber også, I vil spille med på det. Og det, som vi de næste 45 minutter vil forsøge at dykke ned i, jamen det er, hvordan du som ansættende leder kan tiltrække dygtige medarbejdere ved at tænke dit stillingsopslag som en annonce. Vi kommer ikke til at sælge jer noget i dag, andet selvfølgelig en dårlig jokes og et par memes undervejs. Til gengæld så slutter vi af med at dele vores mest dyrebare asset her ved Human Trust, og det er nemlig Evas mail. Men mere om det senere. Mit navn er Mathias Mortensen, jeg er partner og headhunter her ved Human Trust, og hjælper til daglig alt fra ejerlederen og så op til større politisk ledede organisationer, der har mere end 8.000 medarbejdere. Og det er jo, når de står med deres rekrutteringsudfordringer. Alene det seneste år, jamen der har jeg været involveret i mere end 40 fulde rekrutteringsprocesser, fordelt på mere end 300 unikke samtaler. Den baggrundsviden kommer jeg til at dele lidt ud af undervejs i dag også. Ja, og det kan være, inden jeg lige præsenterer mig, at vi kan få en flink mand eller kvinde til lige at skrive i chatfeltet, om der er lyd og billede igennem ude hos jer. Det håber vi selvfølgelig meget. Ellers så må vi tage det hele forfra en gang til. Ellers så starter vi bare forfra. Det skal ikke være det. Vi får en tommel op. Tak for det, Rikke og Maria. Dejligt, I kan høre os. Mit navn det er Eva Dam Rasmussen, og jeg er med som Communications Team Lead i Human Trust. Og jeg har været en del af arbejdspladsen i 5 år og sidder sådan med ansvaret for intern og ekstern kommunikation. Og specifikt for i dag, så sidder jeg med rekrutteringskommunikation. Og det er derfor, jeg har fået en invite til det her webinar. Så Mathias og jeg vil gøre vores bedste for at klæde jer på til at blive rigtig gode til at skrive jobannoncer og give vores take på, hvad det betyder. Og for lige sådan at bygge mit ethos en lille smule op, så kan jeg fortælle, at jeg i løbet af de her 5 år har prøvet at lave lidt hovedregninger. Nu er jeg jo kommunikationsdame, jeg er jo ikke matematiker, men jeg får det til cirka 300 annoncer, jeg har skrevet. Og det er noget af det, som vi skal fortælle lidt ud af i dag. Og så skal jeg jo lige lave den disclaimer, at vi er så heldige at have omkring 40 tilmeldte i dag, og vi har kigget lidt på gæstelisten, og vi har deltagere lige fra kommuner til små selvstændige erhvervsdrivende med i dag, og det betyder også, at de tips, vi kommer til at dele ud af, de bliver en lille smule generelle, og det er fordi, at vi vil jo gerne ramme jer alle sammen. Så det, der bliver vigtigt, når I går herfra i dag, det er jo så at sørge for at få konverteret det her til jeres virkelighed, så det bliver så praksisnært som muligt. Og vi skal nok prøve at favne jer alle, men så er der i hvert fald lige sagt videre herfra, at vi jo dækker bredt. Og den måde, som I jo kan tilpasse det er ved at stille spørgsmål undervejs på jeres sådan individuelle udfordringer, problemstillinger, og det kan også bare være, at I tænker, kan jeg få lidt mere nuance på det inden for min branche, inden for den funktion, som jeg sidder og skal til at rekruttere ind i, som et eksempel. Så vi vil også gerne lægge op til, at hvis der er noget, hvor I er nysgerrige på, eller hvor vi tænker, okay, det her det giver ikke nogen mening, det du siger, Mathias, jamen så endelig udfordre os. Stil spørgsmål, jeres tanker undervejs, det vil vi meget hellere, end at vi har det hele til sidst. Vi kommer til at følge op på det, så gerne stil dem, så skal vi nok sørge for at få svaret så godt som muligt på det hele. Absolut. Og så sidder vi jo 2 mennesker bag eller foran kameraet i dag, Mathias og jeg, og det gør vi, fordi vi gerne vil give jer lidt en todelt vinkel. Så vi håber lidt, at Mathias som partner og headhunter i Human Trust kan give jer det her op fra helikopteren view på, hvorfor gør I, som I gør i forhold til jobannoncer, hvor at min del bliver lidt mere teknisk og nørdet omkring step by step. Hvorfor går vi så til jobannoncen, som vi gør i Human Trust, og hvordan kan I konvertere det til jeres egen virkelighed? Og nu vil jeg simpelthen dele nogle slides med jer, og så går vi i gang med selve præsentationen. Så hæng i og stil spørgsmål undervejs, og god fornøjelse. Jeg kan jo sætte lidt ord på baggrunden for webinarets titel også. Altså hvorfor er det, at det hedder en stillingsannonce, og ikke et stillingsopslag eller en stillingsbeskrivelse, som mange måske kender det som.
det vi oplever selv hver eneste uge, jamen det er, at når vi har rekrutteringsprocessen, så er det ikke nogen hemmelighed, at mange de oplever, at man måske ikke lige får helt den traction på ens stillingsopslag, som man havde håbet på. Og det håber vi jo nu her, at vi kan komme til at give noget perspektiv på, nemlig om en stillingsopslag, det er en jobbeskrivelse, eller om det rent faktisk er en annonce, som sælger jobbet. Det er jo det, vi forhåbentlig gerne skal dykke mere ned i nu. Agendaen. Ja, vi har cirka 45 minutter, nu har vi allerede brugt de første 5, men det, som i dag bliver klogere på, det er, hvordan ser kandidatmarkedet ud lige nu? Hvad efterspørger kandidaterne, altså alle de her jobsøgende, som vi er i dialog med? Mathias kommer til at sige lidt mere om senere hen, hvor mange jobsøgende vi egentlig har igennem ved sådan et rekrutteringsbureau som os. Og det er jo den pool, som I også gerne vil have fat i, som rekrutterende ansættende ledere ude i virksomhederne rundt omkring. Så kommer vi jo så omkring det, som hele webinaret handler om, altså hvordan skriver man konkret bedre annoncer, hvad skal man være opmærksom på, og hvordan tiltrækker man kandidater i et marked, som nogle gange er lidt mættet. Og som vi har nævnt et par gange, så stiller I bare spørgsmål. Vi sidder klar til at svare løbende. Så er der noget, som I gerne vil have uddybet eller gentaget, eller noget helt andet, I gerne vil vide noget om, så spørger I bare løs. Ja. Men lad os starte med at tage temperaturen på, hvordan kandidatmarkedet ser ud lige nu, så er I også opdateret på det. Vi har taget nogle stats med, og det er helt konkret, så arbejder vi ud fra det, vi kalder sådan et isbjerg af talent, at der er rigtig mange dygtige medarbejdere rundt omkring, som både er i job og uden for jobmarkedet. Helt konkret så er 5% af arbejdsstyrken i Danmark aktiv jobsøgende. Det er en ganske lille andel. Og det betyder, at nogle gange så skal man ud også være lidt aktiv, når det handler om at få flere ansøgere ind. Vi har nogle tips til det også undervejs i dag. 41% de er nemlig åbne for en dialog, hvis de bliver kontaktet med en relevant jobmulighed. I 75% af vores stillinger, jamen der har vi searchet, det vil sige kandidater, som vi har været ude og aktivere igennem vores netværk, sende annoncen til, udenom for eksempel Jobindex, og der har vi dem med til samtaler, det vi kalder præsentationer. Det kan være, at jeg lige må indskyde her, at for eksempel hvis I har haft en recruiter i jeres LinkedIn indbakke, der skriver, du kunne være relevant til det her, jamen så er I faktisk blevet prikket til. Og det er de searchede kandidater, som vi jo så tager med videre. Ja. Det kan være, at I også gør det ude i virksomheden. Jeg ved ikke, hvor mange der searcher, hvis ikke man sidder ved et rekrutteringsbureau. Men det er i hvert fald noget af det, som vi bruger en stor del af vores tid på. Ja. Det I ser her, det er de seneste tal trukket fra Danmarks Statistik i forhold til udviklingen i ledighed. Og det, jeg synes, der kan være sjovt lige at hæfte sig ved, det er, hvis vi ser helt over til venstre i starten, jamen der har vi haft relativt lav i forhold til udviklingen i ledighed, så er der kommet et boost, og det ser vi også lidt en retningsgivende tendens imod nu, at vi er oppe omkring 3% i ledighedsprocent, og det er det højeste i gåseøjne, fordi det er jo stadigvæk meget lavt, men det højeste siden 21. Så vi ser en lille tendens opadgående i forhold til antallet af ledighed, når vi sådan trækker de seneste data. Og det er relevant, når vi så snakker om det her isbjerg af talent, fordi talentmassen, kan man sige, den er egentlig kun så snæver, som der skal til at ansætte, gør den til. Og det er jo fordi, at man har som regel altid nogle kravspecifikationer eller en forventning om en ideal profil. Nogen, der vil komme ind og så tage over på de ting, som vi faktisk står med af udfordringer. Og der lægger vi altid op til det her med, hvad er nice to have over for need to have. Og det er jo noget af det, vi skal bruge som baggrundsviden, når Eva om lidt så går igennem, hvad er det, vi kan gøre for at få tiltrukket de kandidater, som så også kan tabe ind i det, der jo er need to have værd. Det vi anbefaler, det er, at man bliver så konkret som muligt. Så i stedet for at have 10 ansvarsområder og arbejdsopgaver listet op, jamen så prøver vi at blive lidt mere konkret på, hvad er det egentlig, der er kernen i jobbet her. Fordi det kender I selv, hvis man skal til at læse en jobannonce, jamen så kan man hurtigt komme til at sige, de her ting, det kan jeg ikke. Måske jeg skal lade være med at søge jobbet. Og der ser vi faktisk en forskel, også blandt køn, hvor at kvinderne desværre har en tendens til mere at se de her opridsede ansvarsområder som kravspecifikationer, mere end mændene, som i høj grad siger, at det kan jeg sgu sagtens finde ud af, lad mig søge det job. Så hvis man vil også målrette sig i forhold til den differentiering, så kan det også være fint at have med i baghovedet.
Det er jo noget, vi både skal huske i forhold til rollen som ansættende leder, når vi går ud og skriver jobopslag. Det er også noget, vi skal huske som potentielt jobsøgende senere hen, især kvinderne, at man kan altså godt søge nogle jobs, hvor man ikke kan sætte flueben ved alle 10 krav, hvis der er sådan nogle i en jobannonce. Det ved vi jo i hvert fald som rekrutteringsbureau. Det ved I garanteret også som ansættende leder, at man nogle gange tager en ind, selvom de ikke lige havde præcis den uddannelse, man havde gået og ønsket sig, eller lige havde forestillet sig, men så kommer de med noget andet i stedet, som kan være lige så stærkt. Ja. Og for at bringe loopet tilbage i det statsoverblik, vi havde lige før, i forhold til at 5% af cirka af aktive jobsøgende, jamen så snakker man om aktive over for passive kandidater. Og det betyder, at på Jobindex, jamen alene hver eneste måned, der bliver der postet over 20.000 opslag. Og dem er der jo nogen, som søger, som aktivt er inde og forholde sig til. Der kan man hurtigt drukne lidt i mængden. Og så har man hele den anden del, som er de her passive kandidater, som egentlig godt kunne tænke sig noget andet, men som ikke er inde på Nordiske Medier Jobindex på LinkedIn, som på den måde ikke kommer til at nødvendigvis se jeres jobannonce til at starte med. Og det er jo noget af det, vi også skal åbne lidt op for. Så det er bare for at sådan bevidstliggøre, at der er faktisk 2 dele af det her kandidatmarked, som kan være vigtigt at målrette sig mod. I får lige det sidste her i forhold til statsene. Jamen i 25 i tal, der havde vi 171.500 jobvisninger på tværs af de forskellige platforme og kanaler. Og det samlet har givet os over 8.000 ansøgere. 700 af dem har været til jobsamtale. Det er jo en meget lille andel. Vi desværre kommer til at skuffe langt størstedelen af dem, vi har til samtale. Og det er der jo også, noget man skal være opmærksom på i processen. Det kommer vi ikke til at dykke så meget ned i dag. Det har vi andre webinarer til. Og det er på tværs af 150 rekrutteringsopgaver. Så det er bare lige for at få en forståelse af, jamen, hvad er det egentlig, vi arbejder inden for. Det, som vi så oplever på tværs af de her 8.000 ansøgere, jamen det er, at kandidaterne de vælger egentlig aktivt til og fra, baseret på nogle faktorer, som dem, vi har skitseret her. Eva og jeg gik lige igennem, jamen, hvad er egentlig vores overblik? Vi kan sådan relativt nøgternt se, hvad er det, der fylder for kandidaterne, når de sådan skriver, jamen det her det er vigtigt for mig, når jeg skal ud og finde et job. Og det er jo klart, at geografien og lønnen, det er nogle af sådan top-prioriteterne. Altså de praktiske forhold, de skal jo være der. Og det vi ofte oplever, det er sådan cirka inden for en time af geografien, det er der folk egentlig er klar til at køre. Vi ser en lille tendens mod, at man bliver mere hybrid, så at særligt større virksomheder, de kommer til også at håndplukke lidt mere i forhold til sådan den nationale geografi. Og så kan man sige, så er der nogle enkelte, som begynder at gå lidt i den modsatte retning, også i forhold til hjemmearbejde og så videre. Men sådan en generel tendens er faktisk, at folk bliver mere og mere, eller virksomheden bliver mere og mere fleksible på de her geografiske forhold. Det er noget, der dog stadigvæk fylder meget for kandidaterne. Så er der selvfølgelig et fagligt fedt. Kandidaterne er stadigvæk meget optaget af, jamen er det et ansvarsområde, jeg har erfaring med? Det fylder for dem, så derfor så skal vi også være skarpe på at målrette os, når vi så skal ud i markedet og finde nogen. Så er der også det her med tyngden i forhold til indflydelse, beføjelser. Mange, hvis du spørger dem, vil egentlig hellere have noget mere indflydelse, noget mere ansvar end en større lønmæssig bonus. Og det er der egentlig lavet en del studier på, at vi som samfund mere tager og giver social status til dem, som har mere indflydelse på arbejdsmarkedet, en større titel, end til dem, der får en højere løn, fordi vi generelt ikke snakker ret åbent om vores løn. Det er jo noget af det, som også løngennemsigtigheden i år kommer til at rykke lidt på. Så er der kulturfedt, værdierne, mindsetet, det skal være der, personlighed, indstilling og attitude, og det er jo noget af det, som Eva, du også vil lukke lidt mere op for, hvordan man kan nuancere det i sine annoncer. Og så er der det her med branchefittet, altså det skal helst gerne være, at man snakker til dem, som er inde i det, man også arbejder med, og der er lidt med nogle buzzword bingos og så videre, som vi kommer tilbage til. Så har vi et spørgsmål fra Pernille i chatten. Tak for det, Pernille. Står det i prioriteret rækkefølge? Hvad tænker du om det, Mathias? Det er ikke umiddelbart, vel? Nej, det gør det ikke. Og hvis jeg skal prioritere dem, så lidt tilbage til geografien og lønnen. Det er de basale forhold, som jeg oplever, når jeg snakker med kandidater, at det, der i høj grad til at starte med, kommer til at afgøre, om de tænker, det kan være relevant videre for dem. Man kan sige, nok kan geografien og løn være der, hvis ansvarsområderne og erfaringen ind i det heller ikke er der, jamen så giver det heller ikke mening. Men vi ser i højere grad, at ansvaret og den indflydelse og den erfaring, man har,
godt kan være der, men hvis geografien og lønnen ikke matcher, jamen så er man ikke klar på at gå videre ind i dialogen. Så selvfølgelig fylder det stadigvæk. Det er der ingen tvivl om. Ja. Og når vi nu netop snakker en jobannonce, som er en annonce, så er det jo her, at vi gerne vil gå ind og matche så mange som muligt af kandidaternes ønsker. Og der er jo heldigvis mange forskellige jobsøgende derude, så det, som er et branchefit til en person, er ikke nødvendigvis til en anden osv. Og det ved jo også jer, der sidder med ansættende ansvar ude i virksomhederne, at det skal jo føles rigtigt i maven, og det er jo også derfor, at vi ofte i rekruttering, og særligt i Human Trust, snakker rigtig meget om netop kemi og fit i forhold til værdier og kultur og alt det her, som kommer uden om selve den branche, man lige er i. Ja. Super godt, og tak for spørgsmålet. Det jeg vil lige åbne op for nu, det er sådan de ubehagelige sandheder. For bare at være helt ærlig på, hvad er det egentlig størstedelen af virksomhederne, de gør. Fordi vi oplever lidt, de gør de samme 6 ting med begrænset effekt. Og det jeg kommer til at vise nu, er sådan lidt en håndskrevet autentisk tegning. Og jeg skal da være ærlig at sige, at jeg også da jeg gik rundt med min 4 måneder datter på armen i nat 3:44, jamen så slog det mig også lidt, om det skulle have været smidt ind i Gemini for at få en lidt mere professionel autentisk udgave. Det blev det ikke, så nu håber jeg, at I vil bære over med mig med mine håndskrevne noter her. Du skriver faktisk flot. Okay. Det vil jeg give dig. Det vi ser, det er, at jeg har noteret op de sådan 6 kernefunktioner, og det er ligesom på tværs af, om man skal ramme medlemmer, om man skal ramme studerende, om man skal ramme gæster, kunder generelt, jamen så er det den rejse, man ofte tager ens prospect, kan man sige, igennem. Og det er egentlig det samme, som vi gerne vil tage vores kandidater igennem. Altså man vil egentlig gerne, når vi arbejder med rekruttering, snakke lidt om, hvordan er det egentlig, hvis vi vender den om internt, vi arbejder med den her rejse. Og så kommer vi til at dykke ned i den sådan meget indledende del i dag, nemlig det her med at generere kandidater, generere ansøgninger, altså tiltrække dygtige folk. Fordi når vi snakker om lead-generering, kan man sige generelt, jamen så er det også der, man arbejder systematisk som rekrutteringsbureau, som ansættende leder af vores, i hvert fald anbefaling, at man også arbejder systematisk, hvordan kan vi få flere og bedre ansøgninger. Både måle på det, sådan at man ved, hvad er det, der fungerer, men også prøve nye ting af stille og roligt løbende. Og så handler det jo i høj grad om, når man så har kandidaterne i sit ansøgningssystem, jamen så ligesom når man har fået en ny kunde, så skal man også lave lead-genereringspleje, altså kandidatpleje. Og jeg så lige en opgørelse fra LinkedIn, der sagde, at top 10% af kandidater, som har den højeste rating i forhold til fit på enkelte stillinger, jamen de ender faktisk i det job eller et andet job inden for de første 14 dage af, at de er blevet ledige igen. Så det vil sige, at dem, der har de mest kvalificerede kompetencer, de er relativt hurtige ude af jobmarkedet igen, når de først er blevet ledige. Så der er altså en stor kamp af også, når I får kandidater ind, så skal I også hurtigt reagere på den af vores anbefaling. Og det interessante, synes jeg, det er, at mange virksomheder, de arbejder ekstremt hårdt, meget målrettet mod, hvordan plejer vi vores leads, når de kommer ind, når vi skal lave et salg. Og det er også det, man skal tænke på den anden side, når man får kandidater ind, hvordan kan man så også pleje dem? Altså have en struktureret proces for det. Hvad er det, hvor mange dage skal der gå, før vi rækker ud til dem? Hvor mange dage skal der gå, før de får afslag? Og så videre. Det samme ser vi i forhold til salgsdelen, når I skal være til samtale. Jamen så er det jo et interview på begge sider. Altså at I skal også sælge jer som organisation i forhold til at tiltrække dygtige medarbejdere. Og så er der en levering, en onboarding, som man typisk kender det. Altså det her med, at det ikke nok bare tiltræk og ansæt, men I skal også have en plan for, hvordan kommer de godt ind i virksomheden, hvordan kan de hurtigt lære, og så også hurtigt tilpasse den kultur og det værdisæt, I har. Og så er der selvfølgelig, ligesom der er mere salg og gensalg, så er der også fastholdelse, tilknytning, og der er udvikling af de medarbejdere, man har fået ind. Så det er ligesom det, jeg ser, som er vigtigt i forhold til at tænke det her med, når vi arbejder med rekruttering, så er der ligesom både en ekstern og en intern vinkel i det, i forhold til at pleje det. Ja. Det, jeg har tegnet ude på højre side, det er egentlig bare, at i takt med, at man får flere leads, mere omsætning, jamen så skal vi også have dygtigere kompetencer ind, så det følger lidt hinanden, oplever vi. At der er ofte organisationer, der kommer til os, hvor at de jo ser en øget efterspørgsel i markedet, jamen så skal de også have flere dygtige medarbejdere ind.
Så det er jo også noget med at være på forkant i forhold til det, man har efterspørgsel fra ens kunders side, at man også har de kompetencer, der kan levere på den efterspørgsel. Det kan i sig selv være en proces, som jo kan være relativt svær at nå i mål med. Og hvis du også oplever, jamen det er ikke altid, vi når i mål på vores stillinger, så er du ikke alene. Fordi en femtedel af alle rekrutteringer i Danmark, de ender i en fejlrekruttering. Det vil sige, enten så når man ikke i mål, eller man ender med at gå på kompromis med de kvalifikationer, som man egentlig havde tænkt, man havde brug for. Og det kan man sige, det er relativt omkostningstungt. Fejlrekruttering alene koster et sted mellem 0,75 til 1,5 gange af en årsløn. Og jeg var lige inde at se på, jamen, hvad er egentlig den gennemsnitlige løn i Danmark, ifølge Danmarks Statistik, og det er ca. 620.000 inklusiv pension, inklusiv feriepenge. Og det kan hurtigt blive ret mange penge, hvis man ender med at få nogen ind, som ikke lever op til det, man havde tænkt, og at man skal starte forfra igen. Så der er mange midler, der går desværre spildt undervejs i rekrutteringsprocessen. Og alt det her starter jo helt tilbage ved jobannoncen. Altså, hvis vi får lavet en annonce, der rammer skævt i forhold til, hvilke kandidater vi så får tiltrukket, jamen så er det allerede der, det går galt, og ruten mod en fejlrekruttering kan være lagt. Ja. Så det er derfor, det er godt, I sidder her i dag. Ja. Og det, som vi jo oplever, jeg lavede lige sådan en figur, det er, at nogle gange så har man en succesfuld rekruttering over tid, at man faktisk lykkes med at komme i mål. Det vi så nogle gange oplever, det er, at man måske har den her fejlrekruttering. Det vil sige, at man den ene uge eller den ene måned lykkes ved den næste samtale eller den næste rekrutteringsproces, så kommer man ikke i mål. Og det er ganske naturligt, at man har sådan en bølgedal i forhold til at komme i mål. I hvert fald hvis vi tager i forhold til, at hver femte rekruttering ender i en fejlrekruttering. Og det vi jo gerne vil, det er, at man har nogle værktøjer, blandt andet noget af det, vi kommer til at dele nu, som gør, at man stille og roligt får bygget ovenpå, så man ender med en proces, hvor man står på skuldrene af den tidligere, kan bruge det netværk, som man igennem processen har fået, men også genbruge noget af materialet. Fordi det må vi også være ærlige at sige, Eva. Vi genbruger jo også ting undervejs i det at skulle udarbejde en stillingsannonce. Og det er jo nogle af de ting, som vi håber, I også får med fra i dag. Det, som vi kommer til at dykke ned i, det er særligt det her med at tiltrække flere relevante kandidater. Og det at have et stillingsopslag, en stillingsannonce, det i sig selv er kun en ud af flere måder, kan man sige. Fordi en ting er, at man har betalt annonceringen, altså man går i marken og betaler for at få noget opmærksomhed, jamen så er der også organisk content, at man som virksomhed kan dele, at man har den her stilling, men man kan også som medarbejder dele det. Vi gør det også her ved Human Trust. Når jeg har en stilling, det kunne være en direktørstilling, som vi har lige nu, ned til Udviklingshæmmedes Landsforbund, jamen så har jeg også delt en video på min egen LinkedIn, og vi deler det også på Facebook og så videre. Hvor og beder vores kunder om også at dele i organisationen, så den ligesom ruller derfra. Det er ud fra den her tankegang om, at mennesker tror på mennesker, og her kunne man snakke en hel masse om employee advocacy og så videre, om det kunne være en hel webinarrække for sig selv. Ja. Men det virker bare, når mennesker går ud og deler noget, som de vil have andre mennesker til at rykke på. Og det er jo særligt de her 2 ud af de 6, som vi på en eller anden måde berører lidt i dag. Så er der selvfølgelig også outreach i eget netværk, at man kan sende stillingsopslaget, og det kan være nogle veje til det. Der er også det her med cold canvas i forhold til search, gå ud og prikke nogen, som ikke er i ens eksisterende netværk, og sende annoncen til dem. Og der kan selvfølgelig også være partnerskaber, have en rekrutteringspartner på, der gør nogle af de her steps, og så selvfølgelig også word of mouth i forhold til medarbejderhenvisninger, i forhold til, at man har et godt brand, som folk gerne vil associeres med. 75% af alle kandidater, de indtænker virksomhedens omdømme, inden de sender en ansøgning. Så det er altså ret aktuelt og relevant, kan man sige, at man også er opmærksom på, hvordan er det egentlig, vi og vores omdømme er, hvordan er vi navigerer i det, og hvordan er det egentlig, vi også kommunikerer, både til nuværende, men også til kommende medarbejdere. Det betyder ret meget i den måde, vi har dialog med kandidaterne på. Men vi går i gang med betalingsannonsering og organisk content nu her. Fordi i det, som vi skal til at snakke om, jamen, så har man nogle opmærksomhedspunkter. Og selvom man ender med at have en annonce, som faktisk
fanger opmærksomhed, og som folk klikker ind på, så vil vi gerne lige lave disclaimeren på, at der kan være ting, I skal være opmærksom på. Det er blandt andet, hvad er det for nogle kanaler, I skal vælge at gå live på, ud over jeres egne sådan organiske kanaler. Fordi vi oplever, at kandidaterne faktisk giver os lidt en feedback. Den kan I jo få nu. Altså det her med, jamen nogle gange så er det lidt en kompleks kandidatrejse. At jeg både skal lave et CV, en ansøgning, måske en motiveret del også af min ansøgning, og jeg skal også skrive en del forskellige ting ind af uddannelsesbaggrund, erfaring osv. Nogen spørger også ind til statsborgerskaber, og det i sig selv kan gøre, at nogen siger, men så er det ikke noget for mig. Så det kan være noget, der kan være værd at være opmærksom på, i forhold til at få en lidt højere konverteringsrate. Så også tilbage til, der kan være noget i sådan rent strategisk at vælge nogle platforme, som måske ikke er Jobindex, som måske mere rammer den enkelte branchefunktion bedre. Og der har vi også, ikke at vi har gjort det så meget, men vi har alligevel også nogle gange gjort det, at vi så går ud for eksempel igennem meta-annoncering og prøver at promovere en vinkel. Og der er også nogle forskellige måder, man kan gøre det på. Fordi det vi oplever, det er, at der kan være svingende kvalitet, hvis man kun går ud for eksempel på Jobindex. Og det er jo lidt tilbage til det her med, at der er over 20.000 jobannoncer derinde alene hver eneste måned, der bliver lagt op. Ja. Yeah. Og nu har vi fået en masse information, tænker I. Og nu skal vi jo sådan forsøge at konkretisere det. Fordi en ting er at få viden om, okay, det her det er ligesom sådan, det er på markedet lige nu. Det er det, man skal være opmærksom på. Jamen, så er det måske også rart at blive lidt mere konkrete. Så det er det, vi skal forsøge os med nu. Ja, og du har simpelthen været god ved mig, Mathias. 20 minutter får jeg, det synes jeg er fornemt. Jeg var meget spændt på, hvor meget der var tilbage til mig, når du var færdig med at snakke i dag. Take it away. Jeg joker. Nu skal vi prøve at blive lidt mere konkrete omkring, hvad gør vi så helt konkret? Nu ved vi lidt om alt det her med, jamen det er jo selvfølgelig vigtigt at kæle lidt for kandidaterne derude. Vi har et mættet marked, vi kæmper om det med mange andre, og der er både de aktive og de passive osv. Og hvor starter man så henne? Jamen, first things first, så begynder rekrutteringsprocessen jo længe inden, at stillingsopslaget skal udarbejdes, og længe inden vi skal sætte os ved tastaturet. Og vi har allerede været lidt omkring det her med, at man kan sige, at rekrutteringskommunikation, det er jo sådan lidt en nu og her kommunikation. Så det handler rigtig meget om, at vi har et behov. Please hjælp os med at få dækket det behov. Employer branding er jo det her lange, seje, strategiske træk, som starter længe forinden. Og hvis man allerede arbejder med det, og har fået opbygget et rigtig stærkt employer brand, så kan man jo være så heldig, at kandidaterne simpelthen vil stå i kø lige så snart man deler noget. Så det kunne være fedt, hvis vi allerede var der. Når så vi når til at skulle skrive det her stillingsopslag, så vil anbefalingen herfra være, at man starter med at lave en behovsafdækning. Og grunden til, at jeg siger det, det er fordi, at der er mange, som... det kunne være, at man har ansat en kommunikationsmedarbejder for 4 år siden, så har man jo en stillingsannonce liggende. Kunne man så ikke bare støve den af, og så smide den online? Det vil faktisk være enormt effektivt. Men det kan også godt være, at i løbet af de 4 år, som den her medarbejder har siddet i rollen, at rollen måske har ændret sig. Og derfor kan det være rigtig godt at starte med at lave den her behovsafdækning og finde ud af, hvad er de mest aktuelle behov, vi har lige nu. Og der må man jo bare sige, at det er der faktisk ikke nogen, der ved bedre end medarbejderne. Det kunne være den afgående medarbejder, det kunne også være kollegerne i teamet, som kunne sige noget om, jamen hvad er det egentlig, vi konkret står og skal bruge? Fordi det er virkelig, virkelig vigtigt, når vi skal skrive den her annonce, både i forhold til titel, men også i forhold til alt indholdet efterfølgende. Og jeg kan jo for eksempel sige, at de første 4 år ved Human Trust, der havde jeg den samme titel, men det var faktisk 2 forskellige roller, jeg sad i år 1 versus år 4. Fordi i starten havde jeg meget mere systemansvar, jeg var meget mere administrativ. Man kunne måske faktisk have kaldt mig en administrativ kommunikationsmedarbejder. Men hen mod det sidste år, hvor jeg havde den her titel, der var jeg meget mere kreativ, jeg var meget mere inde over det strategiske. Der kunne man måske have kaldt mig en strategisk kommunikationsmedarbejder. Det er jo ret vigtigt, tænker jeg egentlig, når man så skal ud og ansætte, at man er skarp på, hvad er det for en rolle, der skal tages over på. Og det gjorde også, at da vi skulle ud og have en nummer 3 af mig, der kaldte vi det en Research and Communication Officer, fordi vi fandt ud af, jamen der er faktisk en del af rollen her, som vi skal have udpenslet. Det kommer til at fylde mere, end vi egentlig lige havde troet, da vi rekrutterede i sin tid. Godt.
Så hvad betyder det for jer? Jamen det betyder selvfølgelig, at vi skal være helt skarpe på, hvad er det, vi vil have. Jo mere skarpe og konkrete vi kan være, jo bedre. Og så skal vi gøre os lækre. Altså vi skal kæmpe om kandidaterne, og vi skal ture og investere noget i dem, for så at få det 10-fold igen. Og hvis man nu skal sige det sådan lidt ungt, så vil jeg faktisk sige, at vi i Danmark er ret basic, når det kommer til at skrive jobannoncer, fordi det er jo ikke den skriftlige genre, der sådan har gennemgået den mest banebrydende udvikling gennem tidernes morgen. Og det vil vi gerne ruske en lille smule op i. Og det skal jo siges, at jeg svarer lige på dit spørgsmål om 2 sekunder, Karsten. Det skal jo siges, at det her med, at vi har jo de fleste virksomheder har jo en visuel identitet, og vi har en sprogtone, og den skal vi selvfølgelig følge også i stillingsannoncen. Men hvis I har mulighed for det, så kan det også være et af de steder, hvor man prøver at lege lidt med sproget og være lidt kreativ. Og det er altså det, der ligger i at skille sig ud og gøre sig umage. Vi har et spørgsmål fra Karsten, der spørger, hvorfor bruger I engelske titler? Er det i forventning om, at ikke-danskere så søger jobbet, eller? Ja, det er faktisk, jeg tror, så vidt jeg har forstået, så er der den kedelige forklaring til det, at vores headhunter-kolleger hedder headhunter, og det er et engelsk ord, og derfor hedder vores kommunikationsmedarbejdere communication officer eller communication team lead. Men det kan jo egentlig være fint nok at sådan lige dvæle lidt ved, hvad er det, vi oplever ude i organisationerne. Fordi der er helt sikkert også en tendens mod, at man kan ende med at gøre titlen lidt mere fancy, end hvad ansvaret er. Og vi skal jo helst gerne ramme forventningen også. Så vi prøver egentlig at udfordre os på at gøre det så lavpraktisk som overhovedet muligt. Altså det her med, er det en operations manager, eller er det egentlig en ganske almindelig teamleder, som får et fagligt ansvar? Og der rammer vi nogle gange lidt forbi den forventning, der også er fra kandidaternes side af, fordi man hurtigt skaber nogle konditioner omkring de titler, der er. Så det er et meget relevant spørgsmål, også i forhold til at lige stoppe op. Jamen er vi egentlig udelukkende dansk placeret, og har vi kun danske kunder, jamen så kan det måske give mening også at gå ud på dansk. Ja, så titlen er enormt vigtig. Og det ligger også i den overskrift, vi har på det her næste slide med gør dig klikbar. Altså det allerførste, som kandidaterne møder, når de læser din annonce, det er jo naturligvis titlen på den. Og det er der ligesom 2 pointer i, jeg gerne vil dele med jer. Og det ene er, at man selvfølgelig godt kan kæle for den her overskrift og pensle den lidt ud, fordi det kunne umiddelbart lyde mere interessant med en kreativ kommunikationsmedarbejder til rekrutteringsbureau med spandevis af historier. Nu ved jeg godt, det her det er en lidt overdrevet lang titel, men når jeg læser den, så det jeg ser for mig, det er okay, jeg får lov at bruge mit kreative gen, og der er folk, der gider dele deres historier med mig. Jeg kan få lov til at kommunikere alle menneskernes historier. Så det skaber nogle billeder i hovedet på mig versus kommunikationsmedarbejder til Human Trust. Så allerede der kan vi godt gå ind og lege lidt med sproget i forhold til, hvordan vi vil lave vores titel. Og så er der jo så den anden del, som Mathias han er inde på i forhold til, jamen det er ret vigtigt, at hvis vi skriver, at det er en kommunikationsmedarbejder, så er det en kommunikationsmedarbejder. Hvis vi skriver, at det er en kommunikationschef, jamen hvad betyder det så? Hvad signalerer vi? Og kan vi leve op til det, vi signalerer? Så det er ret vigtigt, at vi, hvis man sidder som den skrivende del, at man lige går tilbage til ansættelsesudvalget og udfordrer dem på, at vi er skarpe på, at rollen indeholder det, som vi egentlig siger. Og hvis man sidder som ansættende leder, at man så selv lige mærker efter. Har vi stået en gammel annonce af, eller kalder vi det et eller andet, vi synes lyder smart, eller matcher det rent faktisk det, som vi kan gå ud og love kandidaterne. Ja, og så har vi jo allerede været lidt omkring det her med, at vi skal være aktive de rigtige steder. Vi vil gerne både nå de aktive og de passive kandidater, det vil sige, at vi skal både have jobportaler og sociale medier i brug, sådan at vi kan ramme begge parter. Vi har et spørgsmål her fra Maria, som spørger, hvilke sociale medier er bedst at være på af Facebook ved at være udfaset? Ja, og der kan man jo sige, at det kommer meget an på, Maria, hvilken branche du er i, og hvilken type du er ude efter. Vi har, altså for at sige det livet, LinkedIn er vores klart største kanal. Der har vi plus 23.000 følgere, det er vi meget stolte af. Vi når ud til rigtig mange på den. Men det er klart, når vi skal søge en maskinmester, vi har også engang skulle søge var det en landmåler eller sådan noget. Der var vi på Facebook og annoncere, fordi vi havde en formodning om, at det kunne være, at vedkommende i højere grad ville være på Facebook. Så det betyder noget selvfølgelig, hvilken branche du er inden for, hvilken virksomhed du sidder i,
Og det har I garanteret en rigtig god fornemmelse for, hvor jeres netværk er henne, og hvad I bruger af eksisterende kanaler i jeres kommunikationsmix, som det ser ud i dag. Det, som jeg nogle gange gør, det er, at jeg går ind på LinkedIn, hvis vi har en stilling, hvor jeg er sådan lidt i tvivl om, er der nogen her på LinkedIn, som egentlig er aktive i forhold til også at række ud til dem. Og det er helt lavpraktisk. Egentlig bare gå op og søge på titlen landinspektør, og så vælge personer under filtre, geografien af i forhold til området, og så se, okay, kommer der 10 sider frem, eller kommer der 1 side frem, hvor mange er der? Det er den gratis, helt lavpraktiske version. Vi har adgang til en lidt mere udbredt, hvor man kan se det meget mere nuanceret, og også meget præcis i forhold til geografien. Men det giver lidt en baggrundsindsigt i, jamen hvad er det så for en kanal, vi også skal ud og bruge. Et eksempel på den her, eller det var faktisk et eksempel, hvor vi brugte, og det var faktisk på Meta i forhold til Instagram, det var, at vi lavede en sådan mere målrettet i forhold til at stille nogle spørgsmål, som gerne skulle drive folk ind på annoncerne. Det har jeg tidligere haft noget succes med, fordi de måske mere har været på Metas platform inde på LinkedIn. Så der kan man godt være lidt kreativ i forhold til at nytænke måden, man sådan driver trafik ind på. Ligesom når man skal lave en salgsannonce. Ja, og både det her med at tage udgangspunkt i, hvem I er, men selvfølgelig også at tage udgangspunkt i, hvem er vedkommende, I skal nå. Så både afsender og modtager ligesom matcher sammen. Lad os prøve at gå lidt videre. Nu kommer jeg til lidt at slavisk gennemgå, hvordan vi laver stillingsannoncer i Human Trust. Og noget, som vi bruger ret meget energi på, det er den her teaser. Altså under overskriften, når vi har fået folk til at klikke sig ind, hvad er det allerførste, de læser? Og der plejer vi faktisk at køre med sådan en 3-trinsraket, som man kan kopiere, hvis man synes, der er noget værdi i det. Og det er ret vigtigt for os i den her 3-trinsraket, at der ikke er nogen krav med i teaseren, fordi det er rent salg. Så det er noget med at starte nogle sætninger med, kunne du tænke dig at, eller trives du med, eller bliver du motiveret af, eller vil du elske at. Her der skal vi ud og lige, altså igen, kæle lidt og sige, jamen det her det handler om dig. Vi prøver at sælge den her stilling til dig. Det handler faktisk ikke lige nu om vores behov. Dem skal vi nok få dækket i screeningen. Men lige nu, der skal vi have lukket nogen ind i folden. Så vi plejer at lave den her 3-trinsraket, som sagt, hvor vi starter med noget om selve stillingen, så kommer der noget om virksomheden. Altså, hvad er det, man bliver en del af? Vil du være en del af en bæredygtig virksomhed, eller skulle til at sige dynamisk virksomhed? Det kan vi ikke lide det ord. Men et mindre bosset ord kunne være rigtig godt at bruge. Hvis I har noget særligt på hjerte, eller hvis I har en særlig rejse I på, det er også lidt et fyord, men hvor er det, I gerne vil flytte jer hen, og hvad er det, jeres værdier er, hvad er det, jeres agenda er, jeres mission, hvorfor er I sat i verden? Det vil vi gerne høre om, og det er her, man skal kunne mærke jer, så vi læser resten af annoncen. Ja, vi havde et eksempel ude ved Sikkes Innovation, som også ligger her i Aarhus. Vi sidder jo i Tilst på vores kontor lige nu, og det, som de jo egentlig har været ret stolte af og dygtige til, jamen det at skabe innovative løsninger. I det her eksempel var det inden for planteværn i forhold til at sikre fremtidens afgrøder. Og det var egentlig ikke noget, de sådan havde med sig i deres stillingsannonce, så det endte vi faktisk med at promovere og flytte ret meget op i toppen, og det gik rigtig godt i forhold til at ramme dem, som synes, at det er en dagsorden, jeg gerne vil være en del af. Og så det, som vi også endte med at gøre som konkret eksempel, jamen det var faktisk at linke ind til en video allerede i undertitlen, som var lidt med, jamen det er lidt et nørdet specialistområde. Prøv at komme med ind og se vores kontor, se vores omgivelser. Vi er faktisk helt almindelige mennesker, så selvom vi kan være de førende inden for feltet i Danmark, jamen så hygger vi os også og har det helt lavpraktisk i hverdagen med hinanden. Så det er også en måde, man kan bryde det ned på. Absolut. Og tiden den flyver, når man har det godt, så vi haster lidt videre. Vi har allerede været lidt inde omkring konkret is king, altså det her med, at vi skal være så konkrete som overhovedet muligt i vores jobannonce. En virkelig vigtig point for mig at få igennem på det her webinar, det er det her med, at det ikke er nok at skrive, hvad jeres ansvarsområder og hvad jeres arbejdsopgaver er. Det er virkelig vigtigt, at I er skarpe på vægtningen af dem, fordi prøv lige at høre på forskellen mellem en personaleleder, som faktisk har 10% personaleledelse om ugen, versus en personaleleder, som faktisk har 70% personaleledelse om ugen. Det kan man klargøre med decideret procenttegn i sin annonce. Man kan også bare skrive, hovedparten af din dag vil gå med, eller dit fornemmeste opgave bliver
Men det her med, at vi er skarpe på, jamen, hvad er vægtning egentlig? For du kan have 2 roller, der er fuldstændig ens i arbejdsopgaver, men fuldstændig forskellige i vægtning. Og det har rigtig meget at sige i forhold til ens hverdag. Så er det også ret vigtigt, hvis man skal sidde med nogle IT-programmer. Jamen, hvad er det for nogle IT-programmer? Hvad er det for nogle kanaler, man bruger, hvis det er en kommunikationsstilling? Du bliver en del af et lille team. Ja, hvem sidder i det team? Hvilke andre roller skal jeg arbejde sammen med? Kan jeg læse mere om dem et sted? Hvem er mine ledere? Hvad er vedkommendes ledelsesstil? Er det en tydelig leder? Er det en nærværende leder? Er det en rummelig leder? Uddelegerende leder? Og hvis der står, at jeg både har interne og eksterne samarbejdspartnere og en bred kontaktflade, hvad betyder det? Hvem er det, jeg skal samarbejde med? Jo mere konkret I kan male det her billede af, hvad det er for en virksomhed og hvad det er for en stilling, vi træder ind i, jo bedre vil det være. Så alt det her skal vi jo have pakket rigtig pænt ind. Vi skal være så konkrete som muligt, vi skal være så sælgende som muligt, og så skal vi gøre alt det udenom så nemt som muligt. Jo mindre friktion, jo bedre. Og det handler om, at det skal være nemt at ansøge. Den der søgeknap, den skal være relativt nem at se. Det kan være, at I har et HR-system, som kan håndtere, at der bliver autoudfyldt nogle information. Vi bruger for eksempel sådan en integration til LinkedIn, der gør, at man kan sige, udfylde mit CV med LinkedIn. Det gør det nemt at søge. Vi skal have en kontaktperson på, så man kan se, hvem skal man ringe til, hvis man har spørgsmål. Det er ret vigtigt, at igen, det bliver så let som muligt at søge. Fordi vi skal ikke have frasorteret nogen nu, i forhold til, at nu har vi endelig fået dem til at læse til enden, og nu begynder alt det spændende, så der skal vi bare have dem til at klikke ind og lande godt i puljen. Og så skal vi selvfølgelig have pakket pakken ind med billeder af mennesker. Det kunne også være arrangementer, I har holdt, det kunne være jeres produkter, det kunne være billeder af jeres kontor, alt efter hvad det er for en stilling. Og så skal vi linke til noget, der er relevant. Så hvis det er en økonomimedarbejder, så linker I naturligvis til jeres årsrapport. Det vil også være relevant for en direktør, for eksempel. Hvis det er en kommunikationsmedarbejder, så linker I til YouTube-kanalen, og nærmest uanset hvilken medarbejder det er, I skal søge, så linker I til website, sociale medier. Og nu sidder jeg selvfølgelig og siger website, fordi at vi er et rekrutteringsbureau, så vi linker til kundernes website. I slår det selvfølgelig op på jeres egen website, så linker I til sociale medier. Og vi har lige et spørgsmål fra Carsten, der siger, hvad bliver indtrykket hos ansøgeren, når kontaktpersonen aldrig svarer på opkald? Har I erfaringer med det? Det, der er vores erfaring for at løse den, fordi det er jo aldrig godt i forhold til sådan branding, det her med, at man ikke kan komme igennem, det er, jeg anbefaler altid ansættende ledere, hvis det er dig, der er kontaktpersonen på opslaget, så skriv ind et tidsrum, hvor du har sat tid af i din kalender, til faktisk at blive ringet op. Fordi nogle stillinger, det er helt enormt, hvor mange der ringer på dem. Og så er der andre, hvor man måske ikke rigtig får så mange opkald. Så det jeg altid anbefaler, det er at sige, jamen ring til det her nummer til mig i det her tidsrum. Hvis du er ansat leder, der har travlt, så kan du måske gøre det om onsdagen fra 8 til 10 eller mandag og fredag, hvor der så er mulighed for, at man ved, jamen der sidder du i telefonen klar til at tage opkaldet. Lige præcis. Vi har også fået et spørgsmål fra Pernille, og Pernille, det vender vi lige tilbage til, for nu kører vi lige præsentationen igennem, så vi når det til dem, der skal gå klokken 45. Jeg er klar på at gå 5 minutter over tid. Jeg ved ikke, om du er, Mathias, eller om du har et vigtigt møde i den anden. Nej, lad os gøre det. Så der tager vi spørgsmålet til den tid, Pernille. Det jeg gerne lige vil nå at sige til jer, som eventuelt skal haste videre om lidt, det er, at vi skal være skarpe på krav versus krymmel. Og det betyder, at I skal helt konkret lå ud i sådan nogle formuleringer, som vi forestiller os at, eller det er et krav at, eller lad nu være med at søge, hvis du ikke kan det og det. Det er selvfølgelig bare et tip herfra, men hos os er det nogle fysætninger, fordi at vi får stillet en hel masse krav op, som vi ikke nødvendigvis er villige til rent faktisk at eksekvere på. Og det betyder, at hvis nu, at I skriver, at du skal have plus 5 års erfaring, jamen betyder det så, at I vil frasortere en kandidat, der havde 4,5 års erfaring, men havde masser af brancheerfaring, produktkendskab, masser af driver-energi, og egentlig sagtens ville kunne betræde rollen. Og hvis det er tilfældet, at I også vil kunne nøjes med mindre end plus 5 års erfaring, jamen så er det ikke et krav, det er ikke et ultimativt krav for jer, og der er altså nogen, der stejler på det og ikke søger, fordi det står der. Så det er bare lige et tip herfra, vær virkelig, virkelig skarpe på jeres need to have versus nice to have liste. Hvad er krav, og hvad er krymmel? Skru op for krymmel. Den her stilling er for dig som, hvis du trives med X, så vil du helt sikkert elske, at du er motiveret af det og det. Det er sådan noget, som hjælper det med at flytte sig fra en kravspecifikation til en jobannonce. Og så er en allersidste vigtig pointe, jeg gerne lige vil dele med jer,
det er det her buzzword bingo. Normalt så er det jo rigtig fedt, hvis man får fuld plade til bingo. Så kommer der en masse præmier og damer med sådan noget konfettirør. Det er sgu da et godt sted, du går til bingo bango. Det er MIP på, nede på Ø, det kan jeg anbefale. Okay. Men når du har buzzword bingo i din stillingsannonce, så er det ikke en positiv ting. Det vil vi ikke have. Så vi skal have luet ud i alle de her flotte metaforer, som engang vagte en masse flotte billeder, altså flat hierarki. Det kunne man engang godt se for sig, når man sagde det. Nu er det bare blevet sådan noget fortærsket, noget vi har sagt så mange gange. Vi ved ikke helt, hvad det betyder. Så hvis du har et flat hierarki, jamen så prøv lige at tænke om, hvad betyder det for jer? Hos os, vi har et flat hierarki. Det betyder, at direktøren, han tømmer faktisk også opvaskeren hos os. Han tømmer den lige så ofte, som jeg gør. Det er et flat hierarki hos os. Det danner nogle billeder i hovedet på dem, der læser med derude, fordi vi kan sætte ord på, hvad betyder det for os. Et fedt miljø, det har rigtig mange virksomheder, forhåbentlig de fleste. Hvad betyder det? Er der kage hver onsdag? Er der øl hver fredag? Og her skal vi lige huske, at vi både skal have de introverte og de ekstroverte med. Det er lidt et opmærksomhedspunkt, vi har lige nu, i forhold til, at der er rigtig mange jobannoncer, som altid skriver, at de har en løbeklub, eller de ser fodbold på stadion, eller de har fredagsbar hver fredag. Men har I for eksempel også foredrag? Har I bogklubber? Det kunne også være relevant at skrive, så vi ligesom fanger nogle forskellige typer mennesker. Ja. Efteruddannelse, kurser osv., man tager på og tilbyder. Ja, igen, jo mere konkret, jo bedre. Så, det som er vigtigt, det er, at nu forestiller vi os lige, der bakker sådan en kæmpe stor flyttebil ind på parkeringspladsen, bip, bip, og i den er fuldstændig tom, der stopper vi simpelthen alle mulige krav og intern terminologi og indforståetheder og vi søger og os, alt den her indadvendte kommunikation, det propper vi ind i den her flyttebil, og der kan være meget mere. Du kan sagtens få dynamisk derinde også, og hvad der ellers er af floskler. Så kører vi lige hen på vores nye lokation, og når vi så åbner den her bagklap, så er der faktisk sket det undervejs på turen, at vi har fået en mere målrettet sprogtone, vi har fået en mere direkte kommunikation, vi har fået en mere sælgende tone, og vi snakker meget mere om værdi for modtageren end behov hos os selv. Og jeg håber, I er med på at lave den øvelse, når I skal ud og lave stillingsopslag fremadrettet nu, at vi simpelthen sætter os ind i den her flyttebil mentalt og prøver at skrive det på en anden måde, altså tager det fra den her interne jobbeskrivelse eller kravspecifikation til en decideret salgsannonce, så vi er godt stillet i kampen om alle talenterne derude. Mm. Ja. Jeg kunne i hvert fald godt bruge sådan en flyttebil, når vi om lidt flytter. Og så har vi et gratis tilbud. Det har vi nemlig, og det var den der famøse mailadresse, vi talte lidt om tidligere. Og det gratis tilbud, vi har til jer, det er, at I er velkommen til at sende jeres seneste stillingsopslag til min mail. Og så vil jeg gerne kvittere med 3 konkrete forbedringer, som man kunne gøre. Det bliver altså ikke en total omskrivning, fordi jeg kan risikere at få tæt på 50 mails. Men jeg vil gerne komme med 3 ting, som man vil kunne ændre. Og det er altså et tip, der gælder her ugen ud, så hvis I har noget, I godt kunne tænke jer at få en feedback på, jamen så slide into my DM, og så kigger jeg på det hurtigst muligt. Og det er et relativt godt tilbud, baseret på, hvor mange mails du ellers normalt får. Der er travlt i indbakken, så skynd jer at udnytte det, så at sige. Det er Eva selv, der er kommet på det, så hun er klar til det. Vi fik et spørgsmål fra Pernille. Jeg har en problematik, der er omvendt af, hvad man hører i markedet. Jeg oplever nemlig, at have samtaler efterfølgende, at det faktisk er kandidaten, som lidt udebliver, som ghoster. Og det er jo noget af det, som vi plejer at sige, hvad er det, der kan være undervejs i processen, som vi kan tydeliggøre over for kandidaten af det næste. Sådan at de ved, hvad er det egentlig helt transparent, at de skal læne sig ind i. Og så helt upfront faktisk tage en forventningsafstemning på, kan du på de datoer, er der noget, vi skal være opmærksom på. Og det er lidt tilbage til den her interne over for eksterne salgstrakt. Ligesom når man har kunder, der skal igennem det, så følger man også op, man laver lead-generering, man laver lead-pleje, så skal man også gøre det over for kandidaterne. Dermed ikke sagt, at jeg aldrig oplever, at kandidater ghoster, men når jeg oplever det, så er det faktisk som regel i telefonen dagen inden, når jeg ringer til dem, og lige får bekræftet, det er det her, der er adressen, det er det her, der er tidspunktet, har du nogle spørgsmål, inden vi mødes i morgen? Så vi ringer altid ud med sådan en ganske almindelig servicekald,
og tager det egentlig undervejs i processen. Derudover så helt indledningsvis, så sender vi en video ud, hvor vi går igennem processen, hvor vi går igennem vores værktøjer, så de ved, jamen, hvad er det egentlig, jeg skal møde, hvem er det, jeg skal møde, og hvad er det, jeg kan forvente af værktøjer og tilgang undervejs i processen. Og det er jo ikke for at sige, at I skal til at lave en video, der gør det samme, men mere indtænk det her med, hvordan kan jeg lave kandidatplejen undervejs, så jeg sikrer mig, at de er godt klædt på, og at de springer fra tidligst muligt i processen, hvis de springer fra. Det vil bare være så ærgerligt, at vi når hele vejen hen til samtalen anden gang, og så dukker de ikke op, fordi de blev lidt i tvivl om, hvad var det egentlig lønrammen var, eller jeg synes faktisk, geografien var lidt off, eller den måde ansvarsområderne var skitseret op på, det gjorde mig sgu lidt nervøs. Og helt lavpraktisk, desværre, har jeg også oplevet, at hvis man lige pludselig kobler flere på ansættelsesudvalget undervejs, så kan det faktisk også skabe en nervøsitet for kandidaterne. Så vær meget tydelig på, hvem er det egentlig, de skal mødes med, og helst undgå at få en søsterafdeling eller en direktør til lige at hoppe på, fordi nu var der plads i kalenderen. Der oplever jeg, at man godt kan være lidt tydelig på, hvad er det egentlig, der kommer til at foregå fra starten af. Fordi det mindsker graden af dem, der hopper frem. Og det hænger jo sammen med det her med at være så konkret som muligt i stillingsannoncen og i hele den indledende fase, ikke? At vi er ikke så bange for at skræmme nogen væk, som ikke vil ende med at være relevante alligevel. Vi vil egentlig hellere have, at de springer fra inden en eventuel underskrift, hvis nu de ville springe fra et par måneder efter eller et eller andet. Yes. Så hellere, at vi har et lille snævert ansøgerfelt af topmotiverede kandidater, end at vi har rigtig, rigtig mange, men det kan ende ud i en fejlrekruttering. Ja. Så som Mathias siger, igen, vær så konkret som overhovedet muligt, det kan vi kun anbefale. Ja. Tak for jeres spørgsmål i chatten. Dejligt at se lidt liv. Tak fordi I var med hele vejen her til slutningen og tog tid ud af kalenderen på sådan en dejlig onsdag. Ja. Og så tror jeg egentlig bare, vi vil sige tak for nu og ønske en dejlig dag derude. Ja. Held og lykke med jeres stillingsopslag og annoncer fra fremadrettet. Tak for nu. Hej hej.